den her video vil jeg vise, hvordan man ved hjælp af trectrinsreglen kan bestemme en afledte funktion til kvadratrodsfunktion. Vi har altså tretrinsreglen, og vi har funktionen f af x er lig med kvadratroden af x. Der vil jeg først opskrive de tre trin. Vi skal opskrive differenskvotienten, det er første trin. Andet trin er, at vi skal reducere så meget vi nu kan. Og tredje trin er, at vi skal undersøge grænseværdien. For h gående mod 0. Jeg får brug for min tredje kvadratsætning, som siger, at a plus b ganget med a minus b, det giver an minus bn. Og så vil jeg også lige tegne et koordinatsystem. Som er som cirkuslige. Og så tegne noget, der minder om kvadratrodsfunktionen, der ser således ud. Der har jeg to punkter. Det ene punkt har x-koordinaten x0, og det andet punkt har x0 plus h, hvor afstanden hernede hedder h. De har y-koordinaterne f af x0 og f af x0 plus h. Så langt så godt. Så det vi er interesseret i, det er jo at lave en tangent. En sekant, ikke en tangent, en sekant, som er mellem de her to punkter. Og i sidste ende bliver det så til en tangent. Jeg kan nu opskrive min første trin. Det er at opskrive differenskvotienten, altså forskellen i y-værdier divideret med h. Det er det samme som at sige f af x0 plus h minus f af x0 over x0 plus h minus x0. Og det sætter vi så ind i. Så vi sætter kvadratet x ind. Så vi har x0 plus h minus kvadratet af x0 over her x0 plus h minus x0. Der kan de to x0 der gå ud med hinanden, og så har vi bare h. I vores trin 2, der skal vi reducere på det her, og det har vi lidt svært ved at gøre lige nu. Derfor så bruger vi et lille trick. Vores trick det er, at vi gerne vil forlænge vores brøk med x0, kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Det vil sige, vi har vores udtryk kvadratrod x0 plus h minus kvadratrod x0. Og så forlænger vi både tæller og nævner med kvadratrod x0 plus h plus kvadratrod x0. Og så længe vi gør det ned i vores nævner også, så må vi godt, fordi så har vi gjort det samme i tæller og nævner. Nu kan vi så bruge vores tredje kvadratsætning herover, fordi vi har to parenteser, hvor der er den ene står minus og den anden står plus. Rækkefølgen er jo ligegyldig. Derfor så har vi delta y over h er kvadratroden af x0 plus h i anden minus kvadratroden af x0 i anden. Alt det over h gange kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Her der kan i anden og kvadratroden gå ud med hinanden. Det sker begge steder. Og derfor så har vi i vores tæller bare x0 plus h minus x0, og så over h gange kvadratroden x0 plus h plus
plus kvadratrod af x0. Så kan vi se, at x0 er både positiv og negativ, derfor kan de gå ud med hinanden. Så derfor har vi bare h stående oppe i vores tæller. Nævneren er stadig den samme. Nu kan h for nævneren gå ud med h op i tælleren. Så har vi 1 over kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Så fortsætter vi herop med trin 3. Og det er, at vi skal undersøge grænseværdien. Altså, vi har limes h mod 0 for 1 over kvadratrod x0 plus h plus kvadratrod x0. Og det heroppe, det betyder, at når h går mod 0, så vil den her kvadratrod bare gå mod kvadratrod af x0. Og derfor har vi den 2 gange. Derfor har jeg 2 af kvadratroden x0. Og dermed har jeg fundet, at f mærke af x er 1 over 2 kvadratrod af x. Fordi jeg har vist det for et vilkårligt punkt x0, så må det gælde for alle punkter. Så har vi vist, at når vi differentierer kvadratroden af x, så får vi 1 over 2 kvadratrod x.